robots. Are you klar? Lucifer, you can choose whatever side you want. Har vi Mr. Harbert, Nikolaj på 10 år. Så har vi en erstatningsrobot. Og den er så, har du selv lavet den robot? Ja. Hvad hedder den? Billerne! Lad os give Billerne en hånd! Okay, I sætter jeres robotter på den anden side af stregen her. You put your robots on that side of the line, yes. And when I go like this and the wink at the dumb girl, then everything's gonna explode. Okay, når jeg gør sådan her og hører dumb, så skal du bare sætte i gang. Okay, er I klar? Ja! Yeah! Nej, nej, nej. Er I klar? Yeah! Så kører vi! Go! Og vi har bilen. Bilen startede hårdt ud. Den gjorde ikke så meget andet. Jeg er ikke sikker på, at den er... What is going on? Come on! Bilen lyder som om... Der sker ikke noget. Bilen er i gang. Den er bevæget sig. Og nu er reglerne sådan, så hvis der ikke er engang bevæger sig, så er den, der har bevæget sig mest, som har vundet. Så indtil videre er bilen foran med et par centimeter. Hvordan er det i tiden? Og det var første runde. First round. Okay, så... jeg tror faktisk, at bilen vandt.